Yo, what's up Team Bronas? Vi er i shoppen her, vi har en kæmpe nyhed til jer. Vanvittig stor nyhed, fordi at vi hører efter, hvad folk siger. Er det rigtigt, bror? Jo, vi hører altid efter, hvad folk siger, og vi prøver for hver dag at udvikle. AKA rap navn. Yeah. Okay, venner, ærligt. Vi skal lige finde rap navn til Ninos. Ja. Yeah. Hvad skal det være? Lille Kaninos? Lille Tøller Hasdiki? Lille Ka... Lille... Lille... Lille Nos. Lille Nosser. Wow. Nå, venner, vi har en nyhed, som sagt. Vi kom fra, at vi hører efter jer. For der er rigtig mange, der har spurgt os, om vi ikke kan få et større udvalg. Yeah. Og der tænker vi, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hør efter Team Bronuts, Team Dankin, når I siger, at vi vil gerne have større udvalg, så der er flere lækkerier at vælge imellem. Så går vi i tænkeboks. Og hvad gør vi så? Så snakker vi sammen. Ja. Gør vi ikke det? Jo, og hvad gør vi efter, vi har snakket sammen? Så snakker vi lidt mere sammen. Og inden vi går yderligere, så snakker vi lidt mere sammen. Ja, men så kommer det. Ja. Så snakker vi sammen der. Ja. Og når vi har snakket sammen, så snakker vi sammen. Omkring om at snakke sammen om ting. og konklusionen er... At vi snakker sammen, og vi har fået større udvalg. Prøv lige at tjekke her. Vi kommer til at fremadrettet køre med... Jeg går lige op på den anden side. Det er altid flottere, når man kigger ikke gennem glasset. Så vi kan se her. Vi har Bountyen. Jeg gider gå igennem den altså hurtigt. I får lige hurtigt indblik i det. I kan lige se, hvor lækker det er. Bountyen er kommet tilbage på menuen. Godt det, jeg vil sige. Så er det Toffee og hele vejen. Vi har simpelthen fået 16 forskellige... Yo, Bronuts! Lige mens vi bruger en vlogger, ikke også? Så får I lige indblik i, hvor mange nye donuts vi bruger. Kan du lige give et lille indblik i det? Vi tager med dig lige. I ved det der SoMe der, det skal holdes ved lige, ikke? Du er både her og der... Hvorfor er det monster her? Ninos, han er trendsetter. Ja, og jeg vil faktisk sige, at jeg faktisk er en model, hårdmodel. Ja. Han er blevet sexy model. Du skal lige ramme den lidt mere på midten. Sådan. Lidt mere. Sådan. Det er fedt, bror. Smags har en spejl for mig. Ja, sådan der. Sexy. Og jeg er så misundelig, og jeg vil faktisk også gerne have det. Skal jeg fortælle dig, hvorfor? Det er fordi, jeg prøver faktisk at ligne ham her. Vi skal lige bedømme, om han ligner ham. Jeg synes, han ligner ham. Jeg synes, han er magtspejl. Jeg tror, du ville sagt det. Jeg viser det nu. Ja. Kig, hvem han ligner. Prøv lige at se. Også håret her, ikke? Hvor langt det bliver. Godt, vi skal til frisøren her. Vi skal helt kasse. Hvad synes I? Skal vi gøre det? Klasse! Ja, Walla, kig. Ligner det ikke kaninen? Det ligner bare så overraskende meget. Jeg skal lige have min egen vest derhjemme. Ja. Skal vi prøve at lave sådan efter lige? Og det kunne vi godt have gjort. Helt seriøst. Thailand går i shit af. Han er ligesom god nok, men jeg er også sådan lidt. Det passer perfekt, bror. Tror du ikke, man kan video og YouTube? YouTube, hvad? Den går sikkert pause. Nej. Ja. Hvor er små. En god gang træning, bentræning blev det til, og så blev det til noget mave, som jeg vil vise jer, for der er rigtig mange, der spørger, hey tyrker, hvordan i alverden træner du mave? Man skulle tro, at jeg aldrig træner mave, men det gør jeg faktisk. Og der tænker jeg, at jeg hader at træne mave, ligesom det største del af befolkningen, fordi når man har givet en gas med bryst og triceps og det ene og det andet, så tænker man, så gider man bare ikke mere, så vil man bare have sin shake eller et eller andet. Så derfor har man en tendens til at skifte mavetræning over. Men det slutter nu her, fordi jeg giver jer den bedste måde at træne mave på. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg kører cykluser. Det vil sige, en cyklus, det er sådan ligesom sådan en cirkeltræning. Ej, det er bare på en anderledes måde. Jeg plejer at vælge tre maveøvelser, som jeg kører i træk. Når jeg har gjort det, så holder jeg en lille pause. Og det gør jeg tre gange. Oftest var det ikke mere end 5, 6, 7 minutter alt efter, hvor lang tid pause man tager. Så vil jeg demonstrere det her for jer. I dag der startede jeg for eksempel med at køre wheel, hjul der. Der kørte jeg 10 gentagelser frem og tilbage, som I kan se på skærmen her. Når jeg så havde gjort det, uden at holde en pause, så skiftede jeg om til planken. Det vil sige, at jeg smider bare hjul væk, kører planken i 30 sekunder. Og der kan man køre 15 sekunder, man kan køre 45 sekunder, alt efter hvor meget man lige overgår. Når jeg har kørt 30 sekunder, så vender jeg mig om og kører almindelige crunches. Bemærk, at jeg sætter mine fødder ind i ribben, men jeg presser ikke rigtig med fødderne, det er bare en støtte. Det er bare sådan, jeg føler, at det er lidt bedst, fordi hvis jeg lige hurtigt kommer ubalance, så kan jeg lige støtte. Hvorimod, at hvis man bare gør det frit, så har man en tendens, kan man have en tendens til at lige rykke frem og tilbage, eller whatever. Så derfor kan jeg godt lide at have, at benet er lidt låst, så hvis jeg kommer ubalance, så bruger jeg lige benene til at rette op på.
Det vil sige, at jeg bruger ikke benene så meget til at presse med. Selvfølgelig gør det lidt, men ikke så meget. Der kører jeg 10 gentagelser. Når jeg har gjort det, så holder jeg typisk en pause på 45 sekunder eller sådan noget, cirka. Og efter pausen, så kører jeg en runde mere, en pause, og så kører jeg en runde mere. Jeg kører 3 runder, og det er mere end rigeligt, fordi at, mere behøver du egentlig ikke. Og så er det hurtigt overstået 5, 6, 7 minutter, som sagt, alt efter hvor mange gentagelser, hvor mange sekunder du kører, og hvor mange lang tid pause du har. Og der kan du køre 1000 forskellige øvelser. Det her er bare 3 ud af 1000 øvelser. Haha, post man kommer lige. Men jeg havde jo egentlig fat med at snakke, så giv den gas, drenge og piger, og alt hvad der hører til, måske er der også dyr, der ser med her. Men lad os så videre i teksten. Nu skal jeg ned i Bronos-shoppen og give den gas dernede. Og jeg holder stadig min aftale med at drikke i hvert fald 6 af dem her per dag, det vil sige 3 liter vand. Så er det bare perfekt. Så hvis efter jeg begynder at drikke vand, så om det giver sådan, ikke et energibus, men du ved, man føler sig bare lidt mere frisk i forhold til, du ved, sådan, når jeg drikker rigtig meget Pepsi Max og det ene og det andet, og det var sådan, mine tænder de blev meget sådan klisteragtige, og jeg synes også, mine tænder er seriøst, jeg synes, de blev videre, som jeg har gjort de sidste, hvad skal man sige, 1,5-2 uger, hvor jeg bare har drukket vand, så win-win, kan man godt sige. Det var vist det. Jeg snakker fandme hele tiden, man. Jeg kan ikke holde min kæft, men prøv at høre her. Det er ligesom om, at ja, hvad skal jeg sige, som sagt, family, so let's go. Det vil sige, det ligger ude i Rigskov. Lige foran Væsener. Så hvis I ønsker en mega god klip og shaving her. Kan ikke lide de her maskuline klemmer, når jeg har hovedet. Ja. Wallah, det er så godt. Det er ligesom i den der i dag. Jeg fik et rej. Okay, bror, lad mig lige gøre det. Hvad skal jeg gøre? Hvor står vi her, bror? Vi står lige nu på... Hvad er det, den hedder, den her? Jeg kan ikke huske... Det er Rysgade lige præcis, så prøv lige at vente om. Okay, hvor står vi henne? Hvor står du? Er det indgang til banegården? Det er indgang til banegården, og vi står lige hernede, hvor vi kan se alt det her. Og se alt det her, det kan være. Det kan være vores, det her. Lige ved Apple Foto. Det her, den her facade her. Et skridt tættere på. Lad os gå ind og kigge på locations. Okay venner, Niels og jeg, vi er på udkig efter lokaler i centrum i Aarhus, og vi har muligvis fundet det, men det er ikke sikkert endnu. Det er med Japan Foto, og det er nogle lækre lokaler, fordi at, vi har ikke brug for særlig meget plads, og pladsen her har også kælder nedenunder, så det er bare perfekt. Så nu skal vi lige tage et hurtigt kig på, hvordan det er. Vi har hernede, som vi kan se, en der, eller lyset. Der, en der ligner det meget rodet. Så kan du se her. Så har vi kælderen her, lokaler der, og så går vi lige her ned, baby. Rødt. Var det en der? Ja, okay, vi kan komme ind her. Men det er, derinde er rummet, hvor jeg lige banker på. Hvor er den her? Er jeg klar? Dum. Op her. Lad os se. Bum. Op herovre. Godt. Ind her. Vi ved ikke lige nu, vi skal lige have kommet ud af den. Det her er lokalen. Jeg skal stå mit job. Så vi kan se lokalt her. Og lige se vindus. Og så facaden her. God. Hvad siger du, bror? Er det godt tilfreds? Ja. Kan du huske, at vi fandt lokalt i? Jeg kan mærke, at det er kæmpe. Altså, kan du huske, at vi fandt allerførst i Bronos? Ja.
Vil du se, hvad jeg kan se? Fanegården herfra. Det er sindssygt. Og så helt min fødsel er det. Det kunne være så, så vildt. Altså, det kunne være så vildt. Prøv lige at tænke på hele det lokale. Gul og lilla. Nej, lyserød. Lilla. Sagde han lige lilla? Sagde han lige lilla? Sorry. Prøv at tænke, ja. Disken her, eller disken dernede. Hvor vi disken på den her væg. Hvor den her? Jeg ved. Okay, jeg har valgt. Kinesiske løser, tror jeg. Noget lasagne. Og så har jeg valgt chicken, nuggets og lidt hummus. Og selvfølgelig noget salat. Og så venter jeg på, at tyggeren kommer tilbage. Hvor han kommer tilbage. Og indtil det. Ja, jeg vil faktisk bare gerne spise. Mmm, den er godt. Home sweet home. Oh. Så er jeg hjemme igen efter en hektisk dag. I fik set lidt træning, I fik set lidt endnu en dag for Bronos her. Og vi vil rigtig gerne åbne en Bronos i Aarhus Centrum. Det har været i snakken i lang tid, men vi har haft svært ved at finde lokaler. Men nu føler jeg jo lidt ligesom, at vi har fundet det lokale her, som bare siger, wow, for os handler det om, ligesom dengang vi, ligesom når vi kommer med nye varer, nye produkter, nye donuts, så den der wow-effekt, den fik vi i dag, og vi er utrolig glade for at have fundet det lokale, fordi det er virkelig sådan, det ramte lige hjertet, og nu må vi se, vi skal lige til nogle forhandlinger, det ene eller andet, vi skal lige finde ud af i forhold til, om legemålet, hvornår det er ledigt, og hvor meget vi må lave om vi må have sædepladser ude foran, og det ene og det andet. Alle de her små ting, det skal vi til at finde ud af. Fordi at basically er på plads nu, men der er stadig lang vej. Det er en lang proces. Det er ikke bare lige sådan at åbne, fordi så du har en bindingsperiode. Du kan binde dig på 2 år, 3 år, 4 år, 5 år, og inde i centrum kan det muligvis være, at man skal binde sig længere tid end der, hvor vi er nu i Åbyhøj. Så nu må vi se, hvad der sker. Men jeg har faktisk så meget mere fra dagens vlog, udover at jeg lige vil vise jer en gourmet-middag. Nina og jeg, vi snakkede om, at vores mødre har lavet den der, hvad var det, lasagne der. Men der er faktisk også den her, den er virkelig god. Men en ting, de skal stoppe med, det er at sætte prisen op. Dengang vi startede med at købe det her, der kostede de 50 kroner, så satte den op til 55. Nu sætter den op til 60 kroner. Det kan simpelthen ikke være, der er bekendt. Men I kan lige se, retten er her. Bum. Den ser altså meget basic ud, og det ene og det andet, det er chili con carne med ris. Men det smager virkelig godt, altså wow, I skal seriøst prøve. Og så er der en, der skrev for i video, man må da ikke putte staniol eller hvad det hedder ind i mikroven. Men det her, det er faktisk noget, der er beregnet til. Så den kan godt tåle det, for det står også på pakken her, for jeg sagde det samme til Ninos. Hey, du skal lige huske at smide over på en tallerken og smide det ind. Men der står her, bum bum bum, fjern låg, og smid ind i en tilberedning, bum, så er den klar. Så det var perfekt. Nå, det bliver lyden, og så har jeg ikke mere for dagens vlog. Tusind tak, fordi I så med. Inden I smutter herfra, venner, så gå lige op og subscribe til den her kanal, fordi vi stiger med lynets hastighed lige nu. Det er virkelig, virkelig fedt. Og det kan jo være, at der snart kommer en giveaway, fordi I er så fucking nice alle sammen. Men gå op og subscribe, og så glem ikke at Instagram, snaplag, fedtbar, tjekker. Så ses vi derinde, der kan følge med, så stort set alt, hvad jeg laver hele tiden. Det her er bare en lille sneak peek af, hvad jeg laver hver dag. Men vi ses, venner, indtil næste vlog. Kan I have det fantastisk. Woo!